Vi skal videre. Jeg tror, at min kollega Camilla er klar til at få lidt undervisning i olietønder. Ja, fordi der er jo nogen, der står heroppe og prøver at bilde mig ind, at de her blanke tingester, det i virkeligheden er olietønder. Jeg synes godt nok ikke, det ligner ret meget. Vil du bilde mig ind, der har været olie i den? Det kan du tro, jeg vil. Hvis du kigger på den, så kan du faktisk se, at det er en helt original, ægte gammel olietønde. Den har fået nogle tæsk med en kanonkugle og en hammer, og den er blevet brændt og forkromet og alt muligt. Og pludselig så kan den så spille musik i stedet for. Det er bunden, Det er bunden, ja. og der er buler i, siger du, sådan så det giver nogle forskellige toner. Ja. Kan du ikke lige sådan prøve en gang? Jo, det kan du tro. Ja tak, ja tak. Det her, det er jo ikke sådan noget, man sådan ser og hører til hverdag i Danmark. Hvor i alverden har man samlet sådan en musikform op der? Jamen, det er jo en gammel historie fra Trinidad, hvor man for omkring 50 år siden begyndte at slå på amerikanernes efterladte olietønder. Og efter man havde givet dem tæsk i et stykke tid, fandt man ud af, at de ændrede faktisk lyden. Og man fandt ud af, at man kunne lave toner, rigtige toner, og bruge det som et rigtigt instrument. Så det stammer derovre fra. Jamen, rigtigt instrument. Dengang var de garanteret også mere bulet og røde og blå og grønne og sådan noget. Hvorfor finder du på at forkrome din olietønde? Altså, jeg finder på det, fordi jeg synes, det ser pænt ud. Men det giver faktisk også en bedre klang. Nu hvor olietønderne er blevet et meget smukt instrument, så kan man forbedre klangen ved at forkrome dem. De bliver mere stive og holder lyden bedre. Men I køber dem ikke? I står derhjemme selv og laver husflid, eller hvad? Simpelthen, ja. Vi står, og vi er så heldige at have en mand fra Trinidad, boende næsten hos os, og han hjælper os selvfølgelig også med at lave det. Han har lavet olietønder hele sit liv, og det er ham, der giver dem den sidste afpusning. Hvis jeg nu skal høre det mere til jer her de næste par dage, hvor er det så henne? Ja, så skal du i morgen til Kirkeby, hvor vi kl. 14 spiller ved Torvekroen. Og på lørdag kan du kl. 10.30 om formiddagen høre os i Nexø på torvet, eller eventuelt lørdag aften kl. 19 på Brasserie Truberg, også i Nexø. Værsgo. Tak skal I have.
os prøve at høre den. Og så har vi fået Copenhagen Steelband med som Ja, når de nu var her, som så kor, ikke? er ingen grund til, at de står... De står og gemmer sig lidt derovre. Kom bare ind. Ja, vi giver dem en hånd. Ja. 3 hænder. Nej, for der er sådan et kor, sådan et fodboldagtigt kor, som vi plejer at bruge til husarerne, og så tænker jeg, så kan vi lade dem gøre det. Det er orden. Lad os høre det. Ja. Og det er Tom. Ja. På den anden side fjorden boede onkel Christian hos den søster, der var født til sidst. Og han var rejsende i kiks og lidt kage og var trist, oprindelig kontorist. Nede på Peder Hedegaard, skoerne fodstoffer, hvor han elskede direktørens rut. Men hendes far sagde, nej Christian, det går sgu ej, du har ingen penge, det er slut. Og Christian trissede hjem til mor, og blev der til hun døde en dag. Og for arven købte han en Lloyd, sådan en latterlig og lille bil, der startede med et underligt fløj. Og han lå så bliv, sagde onkel Christian, lå være med at elske mere i sit liv. Han blev en kadåsemand, lagde aldrig mere fra land, onkel Christian. Okay. Og Christian strejfede omkring i den overfyldte Lloyd med nærekys og kager med kiks. Men de var altid lidt for gammel, han kom altid lidt for sent, og han var altid lidt for trist. Nede i kælderen var der lager og dåser overalt. Kælderen var et slaraffenland, og vi unger, vi listede med tænderne i vandet til onkel Christian. I hjørnet, der stod børnedåsen, sidste salgsdato længe siden. Og vi gumlede og hostede og så, at han stabte sine penge med det tynde hoved lidt på skår. Og han lå så bliv, sagde onkel Christian, lå være med at elske mere i sit liv. Han blev en kadåsemand, lagde aldrig mere fra land, onkel Christian. Og dengang Christian var død, der fandt man penge i en dåse med en yndig pige udenpå. Og hun var næsten skaldet af, men der var 20.000 i, som man ikke overså. Ja, dengang Christian var død, fandt man penge i en dåse med en yndig pige udenpå. Og hun var næsten skaldet af, men der var 20.000 i, som man ikke overså. Og Ruth med det lange røde hår, hun lå på Nørresundby Kirkegård. Og Lloyd var endt i Åbybro hos en hugger, sådan går det, ja sådan går det jo. Og han lå så vidt, sagde onkel Christian, lå være med at elske mere i sit liv. Han blev en kadåsemand, lagde aldrig mere fra land, onkel Christian. Og han lå så vidt, sagde onkel Christian, lå være med at elske mere i sit liv. Han blev en kadåsemand, lagde aldrig mere fra land, onkel Christian. Omkring 32 grader der målt i Rønne. I nat vil vi få en 15-20 grader, så det er op med vinduerne og af med dynen. Men vi kan heller ikke slutte herfra, uden at vi må have noget mere Steelband.